Tak for et super svedigt år. Jeg håber, du kommer næste år og besøger mig. Selvfølgelig. Jeg tror jeg nok, jeg ved, hvad der skal ske. Nej. 1, 2, 3, jo. Okay. Godt. Totalt flere mennesker. Hej. Yes. Hej. Det var en... Du må godt komme og smage. Jeg tror ikke, den virker helt mere. Det var bare en anden en. Du kan derovre, spørge Nina, eller Nina, eller... Kom op. Ja, hende er. Yes. Tænk det nok. Der var noget om det. Den er helt ren. Og Nina sidder som for stenen. Man forstår ikke, hvad der sker. Jeg tror bare, det var mit råb med det skide videokamera. Nej, det er bare det. For helvede da. På, skal se. Der er de her. Skal jeg en computer, der skår ind med mit istrik? Yes. Det er det bedste nogensinde, Morten. Ja. Virker hver gang. Eller... Nej. Nej, tjek. Åh, godt gået, Morten. Så tag lige skåret der. Kun for en streg. Hold op, Nu har jeg lige skåret den. Nu skal jeg lave pølser. Gå ind og skor. Så skal jeg skåret. Jeg har gaver med. Hej, tjek. Hvad så der? Der er gave til dig. Du smage? For dig. Nice. Skor igen. Fuck, man er god til at score her. Er der en? Kun for de handkøjne der. Det er mig. Nej. Deroppe. Ja, okay. Kom on, Morten. Morten, er det ikke ret nederen at være så dårlig til at score checks? Så er det min dag i dag. Nej. Ellers plejer jeg at score 50 chicks i timen. se, det ikke er sjovt. Kan I virkelig ikke se? Vi har købt det lige siden middag. Det er jo ikke sjovt. Eller? Hvad er det ude for morgen? Og det skal du ikke til at sige. Hvad er så et tjek? Du kan bare sige hej Nina, og så er det det. Det kan jeg godt, du ved. Nej. Hej Nina. Så er min hat. Oprystet der, de der helt sæsoner. Og så Søren, en dejlig tik der. Den her blomst. Eller på min hat. Skal du undvære den? Nej, jeg skal videre. Score flere tøser. Og drenge. Du er fandme helt sved på panden, mor. Ja, Det er hårdt. Nu er jeg igen. det er jeg filmer. Filme? Du kan lade være. Det var mig, der filmede før, hva'? Ja, det var mig. Det er mig, der filmer hele tiden. Og så dejlig tik. Hvorfor var du så med på filmen? Det er fordi, jeg kan multitask. I visuelt omfang. Morten is way too heavy today. Yes.
Måske en gang, når de døde, kunne det deres altså, hvis der er nej, jeg var ikke sådan en nej. Lea? Ja? Oscar. Hvorfor er du varm? Så laver man en kop kakao. Der er ikke noget kakao. Nej, det ved jeg. På det stykke kød der bagefter. Så man opfører du egentlig nogensinde normalt, når jeg filmer Gør jeg dig? sgu da lige nu, mand. Jeg tror sgu aldrig, han er normal. Hvad fanden bilder du der egentlig ind, hva'? Jeg tror sgu aldrig, han er normal. Ja. Ja. Hvad fanden bilder du der ind, hva'? Hey, gå væk. Ja. Smid min kaffe på grund af dig. Heller ikke særlig smart. Hvorfor er han synet? Leger med danske råvarer. Ja, Ja. det er dansk. Min mor skal se det her. Min mor skal se det her. Hvad så? Det er ikke særlig. Hej Lars' mor. Hej. Når du ser det her, så skal du vide, at du har en rigtig smuk dreng, som jeg er forelsket i. Og jeg hedder Thomas. Godt nok ikke Thomas. Hvad så? Ja. Jeg har brugt det. Må se.